Lokal News, vi besøgte i dag medborgerhuset i Varde, og vi var en tur inde i træværkstedet, hvor vi mødte Gunnar Thorsø, som var i gang med at bygge foderbræt eller foderhus, om man vil kalde det. De leverer mange gange fuglehus til foreninger og andre former for location i Varde og omegn.